Velkommen tilbage til endnu en episode af kommende af Premier League, hvor vi i dag, som I ser på skærmen her, tager imod ingen mindre end Leicester City på hjemmebane. Og vi kan lige også tage kig på kanalen, bare lige for en god ordens skyld, se hvor vi står henne. Som vi ved i sidste episode, vi tabte til Barca, dog gik vi alligevel samlet videre i Champions League. Vi slog Norwich i en meget tæt 1-0 udbanesejr, slog Burnley 2-0, og så røg vi desværre ud af FA Cup'en til Spurs. Meget ufortjent, men sådan er det. Leicester har vi som sagt i den første kamp her. Hvad har vi ellers? Vi har en kamp mod Brentford, og så skal vi møde fucking PSG. Oh my god, bro. Vi har lige slået Barca ud af Champions League, og så skal vi møde PSG i næste kamp. Det er så også fuldstændig vanvittigt. Kvartfinalen i Champions League. Okay, så det ligner hvad vi har. Ja, vi har så den her som sagt kamp mod Leicester City. Den spiller vi nok. Så simulerer vi kampen mod Brentford, spiller kampen mod PSG, simulerer igen kampen mod Southampton. Yes, jeg tror det er det, vi gør. Og lad os bare lægge ud med holdopstillingen mod Leicester. Der kan ikke være den helt store tvivl om, hvordan vi stiller op, selvfølgelig. Det er den stærkeste holdopstilling, vi har med. Men lige på kassen, Walker, Rüdiger, AC Spinazzola nede i forsvaret, Kanté, Goretzka på den defensive midtbane, Hazard og Havertz på den offensive midtbane, og Lukaku og Werner op foran. Så ja, jeg tænker ikke engang, der er grund til at spille med tid. Lad os bare komme i gang med kampen. Ui, får den faktisk med her. Timo Werner indlægget der. Oh my god, hvorfor havde han ikke tændt den? Det var som om, jeg ved ikke engang, hvem det var inden foran, han lod den bare gå. Oh my god. Hvem har vi her? Lukaku på indlægget. Ja, tjek, mine damer her. Okay, efterfølgende Jørgens Bak. Mine damer her. Hazard smækker den ind. Hvorfor lave en jubelscene? De står bare og kigger på hinanden. Okay, det var fucking mærkeligt det der. Men ja, sindssygt godt indlæg af Hazard. Lukaku, han er tilbage, mine damer og herrer. Come on. Og jeg skulle have set Hazard noget tidligere, men okay, vi får den her i stedet for. Hazard, bare prøv afslutningen der. Åh, godt taget, Kasper Michael der. Så er vi kørt her. Havertz nøj, hvor er der er meget plads. Og ja, der er vel faktisk bare en vej. Hvem har vi herinde? Lægger den ind til Lukaku. Gør det til 2-0. Ja tak. Jeg var lige bange for, at det blev lige presset nok med, hvor langt jeg trak den. Jeg ville bare gerne have haft Schmeichel ud noget før. Han er jo godt endnu med at gå ud i sidste øjeblik. Får lige lagt den til siden til Lukaku. Der bliver dobbelt målscore. Lad os lige hurtigt få den igen her en gang. Se, han når lige at komme ud, når lige at prikke den. Det bliver meget tight, men vi får målet. Det er det vigtigste. Og så bliver der flot til halvleg her. Det gør der i hvert fald 2-0 til os. Vi sidder fuldstændig på det her. Også bare, altså, det er os, der har alle chancerne. Og selv de chancer, vi ikke kommer til, altså, så er det godt opspil alligevel. Vi kommer frem til muligheden. Vi kommer op og læser os selv. Vi kommer til at gøre os farlige hele tiden. Så altså, vi sidder fuldstændig på kampen, men jeg kan ikke huske, hvor jeg sidst har haft en så dominerende kamp faktisk, også da vi sagde, at vi faktisk spillede på ultimative, hvilket er rimelig lækkert. Så ja, jeg kan se, at Lukaku faktisk ved at være lidt træt, og det, ja, altså, jeg synes egentlig, at han fortjener at få sit hattrick, men vi har også nogle vigtige kampe, der kommer op snart, sådan coming up, så jeg tænker, det er nok en rigtig god idé at spare ham, så vi skifter Pulisic ind i stedet for her i halvlejen. Ah, det er godt spillet, det der Leicester. Afslutningen der, jeg ved ikke hvorfor han afslutter derfra, han havde meget mere tid. De får lagt lidt pres på nu Leicester her. Goretzka. Hvad er det for en clearing? Hvad fanden var det for en clearing? Kom nu lige lidt. Oh well, vi skal lige have lavet et par udskiftninger, tænker jeg. De begynder igen som sagt at lægge lidt pres på Leicester her. Så hvis vi nu lige kører en Kovacic i stedet for Goretzka. Så tænker jeg, at vi kører Mount i stedet for Havertz. Så har vi Mount. Det er Timo Werner her. Det er så godt spillet det der. Og Timo Werners afslutning sidder så lige på, som den overhovedet kan sidde. Kan til. Afslutning der. Hvad? I'm sorry. Hvordan fanden giver det nogen som helst mening? Kanté? Okay. What a fucking banger, dude. Jeg tænker, vi prøver at spille den kort her. Jeg ser det Kanté, der modtager, og tænker, ah, det var måske ikke ham, jeg alligevel har haft til afslutningen der. Prøver den alligevel. My man, banker den bare top bench, bro. Literally, den kan jo næsten ikke sidde bedre, den der. Overlægger en helt op i trekanten. Fuck, det bliver det der Kanté, mand.
Det er godt spil det her. Skal vi lige have en 4-0'er? Det blev fandme tæt på. Jørgen sparket her, den ligger lige i skallen på Timo Werner. Hold da kæft, nu vader vi bare i chancer igen lige pludselig. Og med det, så først der af her 3-0, slår vi Leicester med Sten. Hammerne sikrer sejr igen. Leicester har lige en kort periode i anden halvleg, hvor de egentlig ligger en lille smule pres på os, for det bliver sådan lidt farligt, men udover det, så har vi jo fuldstændig styr på dem fra start til slut. Og det tror jeg også, at Staste vil fortælle jer her. Ja, de taler vist for sig selv. Relativt, komfortabel sejr. Og igen, det kunne sagtens have blevet til flere mål end da. Og noget af det, vi vil se, det er faktisk de her spillerpræcisioner. Jeg plejer aldrig rigtig at tjekke det ud, men jeg vil lige hurtigt sige, at Kanté, altså en ting er, han scorede mål selvfølgelig, men han var også bare vanvittig i kampen. Så fucking mange bolderobringer. Vi kan også bare se det. Boldbesiddelse vundet 4 i alt alene. 9 driblinger. 100% afleveringspræcision. 100% skudpræcision. Sjovt nok, han havde et engelsk skud. Ja, det var ret voldsom kamp af Kanté. Det må vi give ham. Oh well, det ligner ret meget, at Liverpool tabte deres eneste kamp. Lå vi kun foran med 4 point før. Med 5 point, og nu ligger vi hele 8 point foran. Kan man ikke lige hurtigt se resultater? Deres seneste resultat, det var en 2-0 leder til Arsenal! Ingen ringer end Arsenal, som ligger helt nede på den 11. plads. Puh, her Liverpool, det var ikke god. Okay, hvilket betyder? Wow, vi er 3 point foran Liverpool, eller vi tog 3 yderligere point foran Liverpool nu. 8 point i alt. Det er ikke så dårligt. Det er ikke så dårligt, så ja, vi ligger rigtig, rigtig godt til, og vi har altså den næste kamp her mod Brentford, som ligger nummer 17. Så igen også en kamp, hvor man tænker, må det ikke, det bliver 3 sikre. I hvert fald det hold, der skal forsøge at sikre os de tre point, det er, men de på kassen, som altid. Så får Reece James lov til at starte på højre bakken, Rüdiger som altid inden center bakken, Silva, Thiago Silva får lov til at starte her, Spina Sola på venstre bakken, Kovacic får også lov til at starte for en gang skyld, sammen med Kanté på den defensive, og så kører vi faktisk to helt nye offensive midtbanespillere, vi kører Ziyech og Mount, i stedet for Havertz og Hazard, og så har vi op foran, som altid, Werner og Lukaku. Come on, ja tak, Timo Werner gør det til 1-0 her, kort tid inden pausen, det var eddermame på tide. Og så ledes vi det første halvleg her. Ikke den stærkeste halvleg fra vores side. Brentford har faktisk haft et par rimelig store chancer, de skulle lade score på nok også højst sandsynligt. Så ja, vi får et mål her med Timo Werner inden pausen. Det hjælper heldigvis rigtig meget med lige at sætte en dæmper på tingene. Oh my god. Christian Nørgaard. Scorede lige. Jesus, lad os lige få lavet et par udskiftninger. Hold nu kæft, hvad fanden foregik der lige der? Okay, det skal gå stærkt nu. Vi skal have en Goretzka ind. Vi skal have en Havertz ind. Og vi skal nok også have en Pulisic ind i stedet for... i stedet for Timo Werner. Vi prøver det. Ja, det ligner ikke en sejr det her. Så skal det være nu. Sidste chance, og så skal man kunne aflade bolden bedre end det der i hvert fald. Frisback til os. Og igen, hvis det ikke bliver nu. Come on. Nej, dommeren flotter af. For some reason, så spiller vi lidt imod Brentford her. nogle gange så elsker jeg bare at simulere kampe. Det giver ikke rigtig nogen mening. Ikke at man forventer at vinde alle kampe, men ja, Brentford ligger nummer 17, vi ligger nummer 1. Stiller op, sådan relativt stærk holdopstilling. Nogle gange giver det ikke mening. Oh well, vi får et point her. Eller nærmere sig, vi smider 2. Mega pissehamrende frustrerende faktisk, men sådan er det. Jamen med det sagt, vi dæmmer jer. Vi tager imod PSG på hjemmebane i Champions League. Kvartfinalen. Oh my days. Jeg glæder mig til at komme i gang. Skal vi ikke bare gøre det? Og hvorfor ikke bare stille op i den absolut stærkeste holdopstilling, som vi har til rådighed også. Men de på kassen. Walker, Rüdiger, Asi, Spinazzola, Kanté, Goretzka, Hazard, Havertz, Werner, Lukaku. Spillet på ultimativ kommer til at blive utrolig udfordrende her. Men ja, lad os se, hvordan det kommer til at gå. Ja, det er en skidt klæring. Det der er utrolig skidt klæring. Okay, heldigvis får de ikke så meget ud af den. Det er godt spillet PSG, men ja, han skal selvfølgelig tage den der Mendy. Men hvad? Oj, der var et kort! Til en genie. Let's go! Jeg skulle også lige til at sige, hvorfor stopper han spillet der? Det må være 100%, fordi der er rødt kort. Og ja, den er clear as day. Ikke i nærheden af bolden. Takler manden bagfra. Og Neymar bliver pillet ud samtidig. Så rødt kort til PSG. Og en af deres bedste spillere, Neymar, bliver skiftet ud. Okay, det jeg klarer ikke.
faktisk fint spil det her. Kai Havertz kommer til en mulighed. Her måske afslutningen mangler bare utrolig meget kvalitet. Ja, dommer, vi vil gerne flot til at have dig. Hallo? Dommer? Oh my fucking god. Okay. Ja, sorry for at sige, det der er så fucking til grin. Altså, Kammerhal holder på bolden i, jeg ved ikke, fucking 5 minutter ude på højre kanten. Jeg bliver ved med at stå og dække ham op. Kan jeg ikke få fat på bolden, ligegyldigt hvor hårdt jeg prøver. Der er spillet 3,5 minutter overtid, der er lagt 1 til, og så scorer de. Okay, det der er bare fucking åndssvagt. Sorry to say. Det er godt spil det her. Timo Werner, der skal være kasse her. Come on. Hvor er det lækkert. Fuck off PSG. Fuck off dommer. Det der, det er bare, det fryder mig. Det fryder mig simpelthen. God mulighed til PSG, Pedraia. Så er der mulighed for et kontra her. Hvem har vi der i løbet? Det er Eden Hazard. Come on. Der er en vej direkte mod mål. Hazard. Oh my god. Så når de lige at komme i vejen i aller sidste øjeblik, mand. God bold det der. Timo Werner her. Finder Lukaku. Finder Eden Hazard. Hvem har vi indover? Timo Werner. Nej, vi rammer stolpen. Oh my god, det er fuldstændig vanvittigt, at vi ikke har scoret til 2-1 her. Vi har så mange optræk til muligheder, som vi sjovt nok ikke har set, hvor der ikke kommer mere ud af dem. Men hold nu kæft, hvor vi presser på her. Jeg ved ikke engang, altså hvem fanden skal vi hovedskifte ind? Men legit, hvem skal vi hovedskifte ind her, for at ændre på det her? En Pulisic måske? Nej, selv det føler jeg slet ikke, hvilket giver nogen mening. Jeg tror sgu ikke bare, vi fortsætter sådan her. Sidste mulighed her, hvis vi skal have et sidste mål med. Og i Timo Werner, den gode rollevang det der. Come on Timo, let's go. Hvad har vi med her? Kai Havertz lægger den ind til ham. Oh my fucking god. Hvor er det der så fryd. Hvor er det der så fryd. Og Havertz, he's standing on his hose. Come on man, jeg er så ligeglad. Sweaty goal, 90-20 minutter. Det der, det er så pissehammerende fortjent. I swear to god, hele den her kamp har legit bare været EA, der har prøvet at røvrende os fra start til slut. Først det der lortemål, de scorer i første halvleg, som slet ikke burde have givet nogen som helst mening overhovedet. Eller som ikke gav nogen mening overhovedet, det burde slet ikke have stået. Og så helt anden halvleg, jeg svarer, jeg har haft så mange gode muligheder. Hvor det er som om bolden bare ikke lige har ligget ordentligt eller sådan noget. Jeg føler virkelig, at jeg har spillet mod både PSG, altså eller AI, og mod EA selv. De har virkelig forsøgt at modvirke alle godt den her kamp her. Og så får vi altså sejren i sidste øjeblik alligevel. Hvor er det der? Jeg ved selvfølgelig godt, at vi ikke er gået videre endnu. Men det er stadig et utroligt vigtigt mål, det der. Det kommer til at have så stor betydning for returopgøret. Det er så vigtigt, det der. Og igen, altså hammerne fortjent fra start til slut, sad vi på dem fuldstændig. Jeg er ligeglad med boldbesiddelsen, ligeglad med skud. 100% den der kamp her fortjent sejr. Anyways, vi springer videre igen. Pisse irriterende, vi skulle smide de der point. 2 point mod Brentford, så vi kun fik et enkelt. Hvilket betyder, at Liverpool ligger 6 point bag os. Det er stadigvæk lige tight nok det her, men altså vi har Southampton i en kamp nu. De ligger på en 7. plads, så det er ikke engang fordi, at de ligger så dårligt til. Vi burde dog slå dem alligevel på papiret, så ja, lad os lige få sat en holdopstilling. Og ved du hvad, det skal bare være det bedste af det bedste, vi har ved Kermandi, Walker, Rüdiger, Asi, Spinazzola, Kante, Goretzka, Hazard, Havertz, Werner, Lukaku. Jeg er så ligeglad, der skal point ind på kontoen, nu. Vi har 8 kamp tilbage i Premier League, inklusive den her. Altså, der er ikke nogen undskylder længere. Vi skal bare vinde. Oh, det er smukt. Hvordan fanden scorer jeg derfra? Det lignede slet ikke lige en vinkel eller en position, der skulle scores fra overhovedet. Men vi gør det til 1-0. Og her er der billedet først til her. Ikke det helt store skete i første halvleg. Der har været et par chancer hister her. Ikke noget af det helt store. Så ja, 1-0 til os. Det ser rimelig fornuftigt ud. Okay, skal det være 2-0? Ja tak, Lukaku igen. Hold nu kæft, den mand han er on fire. I spillet i det mindste. Well, man kan vist roligt sige, at vi har skruet op for tempoet her i anden halvleg. 2-0 til os nu, og vi skaber flere chancer ud over det. Så ja, jeg skal gå ud fra, at der er styr på kampen herfra. Skal vi ikke bare lige få lavet nogle udskiftninger? Vi kører en Reece James. Vi kører en Kovacic. Vi kører en Mason Mount.
Øj, det bliver 3-0. Timo Werner. Og således, mine damer og herrer, så bliver der også fløjtet af 3-0 her. To basser af Lukaku. Han havde også mulighed for at score et hat-trick faktisk. Det gjorde han så ikke. Timo Werner lukker og slukker til 3-0 sent. De der tre udskiftninger, de kom så sjovt nok først efter Werner havde scoret, for det var der var spilstop. Jeg lavede dem, da der var spillet sådan 60-70 minutter eller sådan noget. Ja, der gik rimelig lang tid, indtil bolden gik ud og spille igen, så ikke så langt, ikke så meget spilletid til James, Kovacic og Mount, men sådan er det, vi vinder 3-0 her, stensikkert. Nu er det også stensikkert, det er, at vi står over for PSG i den næste kamp, som er en utroligt vigtig kamp, og meget sæsondefinerende også, kan man sige. Så ja, den kamp bliver dog først i næste episode, mine damer her, fordi vi er igennem de fire kampe. Det blev jo altid, hvad, 3 sejre og en uafgjort. Den uafgjort kom så mod Brentford af alle hold. Nice. Men ja, mine damer og herrer, det var det for den her video her. Er der ikke at sige, indtil fælles af altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med det samme. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.